Hej piger, undskyld jeg er kommet for sent. I kan bare begynde at gøre klar. Jeg skal lige bade først. Har I hørt, at Tornbjørnen er blevet ond? Vi bliver nødt til at hjælpe os! I'm talking to me? Får ikke en skid hjælp, venner, ikke? Klokken er 4, og jeg er den eneste tilbage, og Amalie er væk, og Emilie er væk, og drengene, og de forsvandt, og jeg forstår det ikke. Det skulle jo bare være Tornbjergs Halloween-fest.